I det konventionelle landbrug sprøjter man med gødning og sprøjtegifte, og hvis det ikke har nok gødning for dyrene, så bruger man noget, man kalder kunstgødning. Og ca. 90% af det landbrug, vi har i Danmark, det er det konventionelle landbrug. I det økologiske landbrug bruger landmanden altså ikke kunstgødning og sprøjtegifte. Han bruger derimod kun gødning for dyrene, som også er kaldet husdyrsgødning. Det gør også, at han bruger naturens ressourcer og ikke misbruger dem med sprøjtegifte. I det konventionelle landbrug må der maks gå 40 kg fjerkræ per kvadratmeter, og der er ingen krav om, at de skal have adgang til at gå i det fri, og der er ingen krav om, at de skal have daglys, og der er ingen krav om, at de skal have grovfoder. Ved det økologiske landbrug må der maks gå 21 kg fjerkræ per kvadratmeter, så det vil sige, at de har dobbelt så meget plads som i det konventionelle landbrug, og de skal have fri adgang til at gå i det fri, og der er et krav om, at de skal have økofoder. Med hensyn til grise i det konventionelle landbrug fødes de i en stald og har kun 35 dage med deres mor. Med hensyn til plads må en gris på 100 kg kun gå på 0,65 kvadratmeter i det konventionelle landbrug. Der er intet krav om hverken økologisk foder eller grovfoder. Med hensyn til smågrise i det økologiske landbrug fødes de i hytter på marken og har 49 dage med deres mor. En økologisk gris på 100 kg har 2,3 kvadratmeter med adgang til udearealer, hvor derimod en konventionel gris ikke har adgang til udearealer. Der er krav om både økologisk og grovfoder til denne gris. Den største lighed mellem det konventionelle og økologiske landbrug, det er, at det hele nærmest går rundt i et kredsløb. Altså dyrenes afføring bliver lavet til gødning, og gødningen bliver spredt ud over markerne, og markerne de bliver lavet til afgrøder, og afgrøderne bliver lavet til foder, og dyrene de spiser så fodret, og så kører det bare rundt. Den største forskel er dog, at man i det konventionelle landbrug sprøjter med sprøjtegifter og kunstgødning, og at man i det økologiske landbrug bruger husdyrgødning. Det økologiske og det konventionelle landbrug har dog også det til fælles, at de har det formål med, at de gerne vil producere varer, som kan komme ud i de forskellige butikker, som vi så kan gøre brug og købe og gavn af. De økologiske produkter de er så dog også dyrere end de konventionelle produkter, men man ved også, at dyrene har bedre forhold, og at maden generelt bare er bedre kvalitet.